Godt, Oliver. Ja. Så holder du ham bare. Kom så, Oliver. Nej. Jo. Der er indenom. Ja. Kom så, Oliver. Nej. Vi har blå rød. Jeg har 4 penge bang. Nej, det er det godt nok, ja. Ja, den er fuldstændig nødt. Ja, han vender. Ja, det er sådan, og så er det langt. Hvor nu var han der står om der vej. Nej. Det er ligesom, der er et eller andet hakket i, gør det ikke? Nå, det tager jeg ikke lige mærke til. Det er blå.